Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Det er en af de største kristne steder, der er på dansk på internettet. Vi har over 6.000 hjemmesider, så der er virkelig noget at gå i gang med. Og vi har da forsøgt at lave en rimelig god måde at kan finde rundt på Bibelskolen med forskellige former for menuer osv. Vi har også en søge på funktion, som kun søger på Bibelskolen. Så der er virkelig nogle ting, som at du kunne godt tænkes, at du vil kigge lidt nærmere på. Det jeg ønsker at gøre her på denne her video her, det er, at jeg vil gerne fortælle dig lidt om, at Jesus han har sagt, at der vil komme flere store jordskælv. Der har været nogle store jordskælv her i år 2010, men der vil komme mange flere, og de vil blive meget større. Det er ikke det værste af det hele, fordi altså selvfølgelig er det forfærdeligt, at der kommer jordskælv. Det kan vi ikke være uenige om, for det er en frygtelig ting. Men det, der er endnu værre, det er den tørke, der vil komme. Den hungersnød, den sult, der vil brede sig ud over alt på jorden. Den vil også komme til at berøre dig, selvom du siger, ja, men her i Danmark, der er der ikke nogen, der sulter som sådan. Vi kender slet ikke til de forhold, der er i Afrika og lignende. Nej, det gør vi ikke. Heldigvis da. Men det kommer vi til. For Herren, han vil lukke himlen, så der ikke falder regn. Når det var du ikke klar over. Det står i Bibelen. Det er ikke noget, jeg siger. Det er noget, Gud han siger. Det er noget, han har forudsagt vil ske. Alle de ting, Herren har forudsagt, de sker. Der er aldrig nogensinde en eneste ting, som han har forudsagt, som ikke går i opfyldelse. Det håber jeg, du er klar over. Måske kan vi hjælpe dig med at finde frem til de forskellige steder. Vi ønsker ikke, at du skal komme fra det trossamfund, hvor du er, eller den menighed, hvor du tilhører, og over til en anden. Bestemt ikke. Vi har ingen kirker. Vi har ingen menighed. Så derfor så behøver du ikke være bange for, at det er det, vi er interesseret i. Absolut ikke. Nej, det vi er interesseret i, det er at hjælpe dig til at forstå, at de ting, der er årsag til, at klimaet er, som det er i dag, og årsag til, at klimaet bliver mange gange anderledes i tiden fremover, og at der kommer en tørke, som er så stor, at vi aldrig nogensinde har forestillet os noget lignende. Det er det, vi gerne vil fortælle dig om, og det har vi lavet en video om, der spiller 3,5 time. Gå ind på www.klimaet og kom, og der kan du se, hvordan du kan få fat på denne video. Den er opdelt i 5 afdelinger, så du får mulighed for at tage en afdeling ad gangen. Den indeholder oplysninger, som jeg tror, at du vil sige, det er første gang, du har hørt om det på den måde. Det er ting, som du normalt ikke har hørt om i fortiden. Det er ting, som du måske slet ikke har tænkt på. Men det er ting, som vedrører dig og din families fremtid. Og jeg synes, du skal gøre det, før det bliver for sent. Tiden den løber afsted. I morgen kan det allerede være for sent. Der er ingen af os, der kender dagen i morgen. Og derfor vil jeg opfordre dig til at gøre det nu i dag.